Jeres køreprøve starter her ved Maskinvej. Hvis det er prøvested, bor jeg virkelig tæt på. Tror jeg vælger jeres køreskole. Du er mere end velkommen. Vi er 6-7 minutter fra området af. Godt, vi starter en køreprøve her. Så vi prøver en gang at køre herfra. Vi skal ud her. Husk nu, kig jer over venstre her ved Maskinvej. Så skal vi op her for enden af vejen her. Der skal vi til højre. Det jeg plejer altid, vi skal til venstre. Det jeg altid plejer at sige til eleverne, det er at sørge for at køre frem og holde stille her. Jeg har oplevet folk, der drejer i anden gear her, og så går de stå, og så kommer der trafikanter fra højre og venstre, og så dumper de til deres køreprøve her. Så kør frem her ved hejtænderen her, hold stille her, og så gå i første gear her. Her, kom frem med kroppen her, kig jer over højre, kig jer over venstre. Vi har en 40 km/t zone herinde, her til start med her. Der kommer lige sådan en bum lige om lidt. Fortæl hvor hurtigt det kører. Lige nu der kører 32 km/t, og vi må køre 40. Det jeg plejer at sige, plus minus 2 vil være et godt udgangspunkt. Så herude, kan I se her, nede for enden af vejen her, der skal vi bare følge vejen mod højre. Husk den her, der kommer nu. Det er rigtig vigtigt, at I husker den her, der kommer nu. Vi skal lige over bomben her en gang her. Prøv at lægge mærke til nede for enden af vejen, der drejer vejen kraftigt mod højre. Der vil jeg gå i anden gear, og så vil jeg sørge for at orientere mig. Prøv at se cykelstien, vi har her til højre her. Der hvor cykelstien slutter, skal vi lige kigge os over højre, at der ikke kommer nogen cykler her. Så her vi kigger lige i spejl her, så laver vi skulder her. Så drejer vi simpelthen her og følger vejen her. Vi har grønt lys her, så er det simpelthen bare komme op i fart her. Og vi må godt køre 40, og herfra, der slutter de 40, så det vil sige, at vi må godt køre 50 km/t her. Så vi kommer bare op i fart, hvis vi kan her. Sådan der, super. Og så op i lyskryds her, der skal vi simpelthen bare lige ud her. Ja, vi er ude ved Gladsaxe, tæt på Gladsaxe Trafikplads. Tæt på Vandtårnsvej, vi kan se høje Gladsaxe længere fremme herover lige om lidt. Så vi kommer kørende her. Ham der er væk. Vi fortsætter bare med 50 km/t, sådan cirka. Vi kan se, der er rødt lys længere fremme, så behøver vi ikke at brage afsted. Så bare sørg for at holde jeres fart, uden at køre alt for stærkt. Du er virkelig tæt på høje Gladsaxe. Ja, vi kommer forbi høje Gladsaxe lige om lidt. For der skal I være opmærksom på nogle ting her. Jeg skal lige have en tår vand. Det er hårdt at snakke så meget her. Du er også tæt på min klub. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad for en klub det er. Vi fortsætter simpelthen bare her. Op i fart her, i livebanen her. Husk nu, sørg for, når I kører her, hold en afstand på 2 sekunder. Sikkerhedsafstand. 2 sekunder, det svarer sådan cirka til denne afstand. Det passer meget godt. Således at vi kan nå at reagere, hvis ham der pludselig begynder at bremse op, eller blinke eller et eller andet, så kan vi nå at bremse op også. Husk begge hænder på rattet. Jeg ved godt, jeg sådan snakker lidt med mine hænder. Hvilken bil kører du i? Jeg kører i en sort Mercedes A-klasse. Yes, og vi kommer kørende her stadigvæk her. Lige om lidt, så skal vi ind på nogle små sideveje. Og der skal I spidse ører, hvis det er her, I skal op til køreprøve i. Jeg ved, at rigtig mange af de her sagkyndige kører de her veje, som jeg også kører på. Så det er bare om at følge med, hvis I skal op til køreprøve her. Hvad er formålet med det her? Formålet med at lave de her live videoer her, det er at se eventuelt de her ruter, I kan komme op ud fra, eller steder, I kan komme ud fra til jeres køreprøve. Så er det måske meget rart, at man lige ser det her. Hvad er det, man skal være opmærksom på? For det er jo det, jeg prøver at vise jer. Det, I skal være opmærksom på, hvis I kommer op til køreprøve herude i Søborg her. Hvilken fejl er det, de fleste dummer på? De fleste dummer på at mangle at orientere sig. De orienterer sig måske bare lige over spejlet, men glemmer sine skuldre, så dumper man. Så vi kører bare videre her. Vi har stadig 50 km/t. Ja, okay, så bliver der rødt lys. Så lige bremse lidt op, koblingen nede her. Ham der, han kører lige over for rødt. Læg mærke til det. Det der, det vil han dumpe på til sin køreprøve, og det vil han, hvis politiet var om bag ham, få et klip i sit kørekort. Kan du køre ved Søborg Torv? Jeg kommer omkring det, jeg selv mig tæt på i hvert fald. Skal du ikke kigge bagved, når busbanen ophører? Det skal jeg ikke, for busserne har deres egen lomme, så det er et nej. Jeg er dumpet, fordi jeg har kørt for langsomt. Det kan man også godt. Man kan godt dumpe, hvis man kører overdrevet langsomt, så det er et ja. Godt at lave kørelive, lige præcis, og det er jo det, der er formålet. Sidst var der 3.500 inde på liven her, så det er bare med at følge med her. Kan du tage en rundkørsel, hvor du kører ud fra anden vej og tredje vej? Ja, Karameller, det kan jeg godt. Lige nu skal vi faktisk ud til en lille bitte rundkørsel. En af de få rundkørsler, som er herude i Søborg, som vi skal lytte. Hvor vi skal ud af en anden vej, så måske er det en hjælp for dig her. Jeg har lavet en video, hvor jeg tog den anden rundkørsel herude i Søborg. Anyway, nu skal I lytte godt efter. Her kommer vi kørende her. Prøv at lægge mærke til her, lige om lidt, så kommer der 2 livebaner. Vi skal ind i højre livebane. Samtidig skal vi ikke ramme ind i dem, der er her ved siden også, fordi nogle af dem kører lige ud og drejer til højre i næste lyskryds. Så det er rigtig vigtigt, at vi ikke rammer ind i det. Vi skal ikke trække ind til højre lige med sammen.
kom lige lidt længere frem, før I trækker ind i højre livebanen. I ved jo, I skal altid holde jer så langt til højre som muligt. Nu kan jeg se, at der kommer en bil op ved siden af mig. Enten så drejer bilen til højre her med det samme, eller så også kører den lige ud og drejer til højre i næste lyskryds. Og det er ham, vi skal passe på, at vi ikke rammer engang her. Den her skal I huske til at køreprøve her. Så til jer, der ikke følger mig ind på Instagram, gå ind og giv mig et follow på Instagram. Jeg lægger rigtig mange videoer ind på Instagram også. Den hedder DK's fedeste kørelærer eventuelt. Så anyway, vi kommer op i fart her. Så skal vi lige være opmærksom på ham, der er ved siden af os her. Vi kigger lige over spejl, skulder her. Så trækker vi ind i banen her. Og nej, man behøver ikke at blinke. Man skal ikke blinke. Så kommer vi kørende her. Når vi har 2 livebaner, som vi har lige nu, så læg mærke til, så næsten altid så bliver det til en bane. Det er ikke altid det indikeret med en tavle, hvor der er en tavle, hvor der står sammenflætning. Men nogle gange så skal vi bare være opmærksom på, at 2 baner bliver til en bane, og det gør den her lige om lidt længere frem her. Tak for follow alle sammen. Husk nu at give mig et follow ind på TikTok, og give mig et follow ind på Instagram. Jeg lægger rigtig mange videoer ind begge steder her. Så alle sammen, tusind tak for det. Man skal kun blinke ved motorvej, når man skifter vognbanen. Ja, det er fuldstændig rigtigt. På motorvej skal man, men på andre veje, hvis det er til vejledning for en øvrig færdsel, så skal man også. Nu kommer sammenflætning her. Vi kigger også lige spejl, skulder her. Prøv at lægge mærke til, at nu bliver de her 2 baner til én bane. Og det er der, jeg mener med, at nu kommer sammenflætning her. Husk nu at holde jeres fart her ved sammenflætningen. Vi skal op her, lige om lidt, der skal vi til højre her, hvor bilen kommer ud her. Så vi laver lige spejl, skulder her. Så blinker vi til højre her, ved hvor den hvide varevogn kommer ud her. Og det er her ved Holmevej her. Og vi får lige kigget os over højre igen her, lige inden vi drejer her. Der er masser af plads til, at vi kan komme ind her. Bum, så det gør vi selvfølgelig lige her. Hvad står der her? Er det happy hour i køreprøven? Det ved jeg ikke her. Hvor meget koster det for kørekort plus alt det andet? Skriv til mig ind på Instagram, så skal jeg nok give det svar. Det er lidt svært at svare, fordi vi skal lige koncentrere os om det her køreprøve. Men anyway, vi har cirka 40 km/t gennem her. Læg mærke til, at da vi trak ind på den her sidevej her, så var der en tavle med 40 km/t. Rigtig mange veje herude er 40 km/t. Det, når I drejer til højre, drejer til venstre, eller kører over et lyskryds for eksempel, læg mærke til, om der kommer en 40-zone, altså 40 km/t, hvor I skal køre de 40. Det er tit ofte. Det kan være, at I kommer ind på en vej, I har overset den her tavle med 40 km/t. Jamen, så der kommer en masse bum, så læg mærke til, så er det højst sandsynligt 40 km/t herude i Gladsaxe. Det skal I selvfølgelig være opmærksom på. Det er nok noget af det vigtigste ude i området her, det er, at rigtig mange steder er det 40 km/t. Op ad Holmevej her, så skal vi her op ved tavlen, hvor vi har ubetinget vigepligt. Der skal vi til venstre her. Nu kommer der noget, I skal være opmærksom på. Så vi laver lige spejl, skulder her, blinker til venstre her. Kører frem, som jeg sagde til, og hold stille. Her ved Grønnemose Allé og Holmevej her. Kør frem her, hold stille her og gå i første gear. I den rækkefølge. Vi kigger os lige over højre, kigger os over venstre. Der er ikke nogen her. Så får vi drejet her. Yes. Og så kører vi simpelthen bare videre her. Vi husker, vi har stadig 40 km/t. Nu kommer det her. Prøv at lægge mærke til, den er lille bitte ved ud af vej nummer 2. Vi skal lige ud rundkørslen her. Vi kommer helt ned i første gear. Det vil jeg anbefale, for den er så lille her. Der er frit fra venstre af. Vi kommer her stille og roligt her. Så blinker vi til højre nu, altså ud for vejen før. Kigger os lige spejl, skulder her. Der kommer ikke nogen her. Og så forlader vi rundkørslen her. Den her lille bitte rundkørsel skal I huske til at prøve. Der er rigtig mange, der kører igennem i anden gear. Hvilket er også fint nok. Men så går man lige pludselig i stå og alt muligt andet, og så går man i panik. Prøv at køre frem, og så tage den ned i første gear. Kom under 10 km/t, så er det sikkert i den her lille rundkørsel her. Heroppe på Grønnemose Allé, oppe i lyskrydset her, der skal vi til venstre heroppe. Spejl, skulder her. Blinker til venstre. Kører ud her. Vi skal op ad Maglegårds Allé til venstre her. Vi kan se, der kommer modkørende, så vi kan ikke rigtig dreje. Vi kører midtvejs ud i krydset her. Der er kun 2 krav her. Det er at holde tilbage for de modkørende, holde tilbage for de gående. Ham der er ikke modkørende for os. Der er ikke nogen modkørende, der er ikke nogen gående, så drejer vi. Og vi kan se heroppe, vi har 40 km/t stadigvæk heroppe. Kan se ude i højre side, og det er det, jeg mener med det. Hvis I for eksempel kommer ind på vejen, I har ikke set den er 40, prøv at se, nu kommer der et bum. Så kan det være indikation på, at I hvert fald ikke skal køre 50 km/t. Så kan det være, at det højst sandsynligt er 40 km/t her. Så vi kommer her, kørende her op ad Maglegårds Allé her igen her. Og holder lige nu, der kører jeg cirka en 42, hvilket er fint. Plus minus 2, det er det jeg siger, uanset hvad I kører, så plus minus 2, det vil være godt. Hvad er fordelen ved at vælge jeres køreskole? Det er, at prøv at se her, jeg har fri dag, jeg går ud, og jeg går ud og bruger min fritid på at hjælpe jer. Det vil sige, vi tager et par skridt ekstra i forhold til mange andre, hvor de bare holder fri, og så holder det fri. Jeg kan godt lide det der med at bruge min fritid på at hjælpe jer her. Det er en af mange fordele her. Nu forstod du,
Forstår du ikke telefonen? Hvad mener du det? Skulle du ikke se bagud ved overhældningen af parkerede biler? Kun hvis jeg trækker ud, så det er et nej. Heroppe, der skal vi til venstre heroppe her. Spejl, skulder her. Blink til venstre heroppe af Gladsaxe Møllevej her. Så vi kommer kørende her igen her. Det vil sige, nu ophører de her 40 km/t igen her. Og vi kan se, at ham der blinker, det er en grå bil, der blinker til hans højre. Han er modkørende for os. Eller ham skal vi holde tilbage for. Bilen derom bag kan vi ikke rigtig se. Det kan være, at han kører lige ud. Så lad være med at dreje, når ham den første bil, han kører. Så lige for at være opmærksom på, at det er bil nummer 2, hvor han kører hen. Kør altid midtvejs ude i krydset her. Lad være med at dreje så meget på jeres ret, at de står i vejen for dem, der kører eventuelt lige ud her. Vi holder tilbage for ham der. Efter ham er der ikke nogen modkørende. Jeg kigger lige herovre, der er heller ikke nogen gående. Fint, så drejer vi simpelthen bare her til venstre her. Kommer op i fart, vi må godt køre 50 km/t her. Yes. Og så er det simpelthen bare op i fart igen, plus minus 2 km/t her. Stor sandsynlighed for at I kommer op af den her vej, der er her. Hvornår skal jeg starte en style næste måned, eller hvad mener du med at sige, Vælge? Godt, vi kommer kørende her. Vi er opmærksom på ham der foran os. Man skal scanne området meget. Ja, man skal være opmærksom på de her veje. For eksempel den rundkørsel, jeg viste jer lige før, skal I være super opmærksom på. Der er rigtig mange, der dumper. Men ja, der er det spurgt mig hensyn til rundkørsel lige om lidt. Lige om lidt kommer vi op og tager den anden rundkørsel, som er en af de få rundkørsler, der er heroppe i Søborg. Søborg-området kan jeg varmt anbefale I tager jeres køreprøve i. Det er et rigtig godt område at tage køreprøve i. Igen, giv mig et follow, dem der ikke følger mig på Instagram, gå ind på min YouTube, eller ind på min TikTok, og så lige tryk på den her Instagram og giv mig et follow derinde også. Min kørelærer siger, at man skal lave spejl, skulder ved et busstop. Det ved jeg ikke, hvorfor han gør det, så det giver ikke nogen mening, med mindre at der er en sammenflægning der. Anyway, prøv at kigge her. Nu kan I se den store tavle ude i højre side. Den siger sammenflætning, og så er der en undertavle nedunder, hvor der står om 125 meter. Her kan man eventuelt, her skal man bruge sin blinklys, hvis der kommer en bil tæt på. Altså hvis det er til vejledning. Så vi kigger her lige her, spejl, skulder, blinker lige til venstre, fordi der er en bil lige ved siden af mig, og så kører vi videre her. Så men på motorvej, der skal man, på andre veje, skal man, hvis det er til vejledning for en øvrig færdsel. Vi kommer forbi højhusene her. Man kører i ring, gør man det? Okay. Skal man dreje i et lyskryds med anden gear? Ja, hvis der er frit. Men hvis det er, at du holder stille, så nej. Vi skal til højre her i lyskrydset, spejl, skulder her. Blinker til højre her i lyskrydset. Så herop er Gladsaxe Møllevej. Gå ned i anden gear her ved Isbanevej. Spejl, skulder her. Drej altid i anden gear, både højre sving og venstre sving, hvis det er, at I er i fart. Vi har 40 km/t, kan I se ude i højre side her. Så igen, tredje gear til 40 km/t, det vil være fint. Men ja, rundkørsler, højre sving og venstre sving foregår i anden gear, hvis det er, der er frit. For det anden gear passer til den fart, man skal bruge til selve øvelsen her. Så kan I se på den blå tavle længere frem, den indikerer, at hvis der kommer modkørende, og vi har en lille chikane ude i højre side, så holder vi tilbage fra modkørende her. Se, nu kommer der modkørende, så tilpasser vi hastigheden. Det vil sige, jeg går lige ned anden gear, stille og roligt ned i fart. Nu er han væk, nu skal jeg til at trække ud mod venstre. Så orienterer I lige her, spejl, skulder, trækker ud mod venstre her. Så skal vi op her ved Vandtårnsvej, der skal vi til højre. Tusind tak for gaverne, tak skal I have, tak for gaverne. Tusind tak alle sammen for gaverne. Vi kommer op her, prøv at lægge mærke til, hvordan vejen den drejer mod højre. Prøv at følge kantstenen hele vejen rundt, og så holde stille. Så vi kommer kørende her, følger kantstenen hele vejen rundt, så holder vi stille, og så kan vi gå i første gear her. Så koncentrerer jeg mig om venstre side, der er frit. Fint, så kører jeg ud igen. Husk nu, at det stadig er 40 km/t her ved brandstationen her. Stadig 40 km/t her. Der er rigtig mange, der bare lige pludselig fyrer af, fordi de tror, det er 50 km/t her ved Gladsaxe svømmehal og brandstationen her. Du glemte at orientere dig. Jeg fik orienteret mig, så det gjorde jeg ikke. Godt. Vi kommer kørende her. Jeg fik orienteret mig over venstre. Det er der, du skal orientere dig engang her. Vi kommer kørende her ved svømmehallen her. Og lige ved næste busstopsted, lige efter op ad Marienborg Allé, som jeg også har lagt ind på mine sociale medier, der kommer den her rundkørsel, vi skal være opmærksom på her. Privatliv, tusind tak. Det var sødt af dig. Tak for gaverne. Hold dig op i gavehumør. Tak for money machine. Se heroppe, hvor de her er. Spejl, skulder her. Blinker til højre. Og hvad for en gear var det, vi skulle gå ned i? I anden gear her. Så vi går lige ned i anden gear, tilpasser hastigheden til de her, der står på løbehjul her. Og lige inden vi drejer her, spejl, skulder igen her. Og så drejer vi her. Nu kommer den her rundkørsel, hvor vi skal ud af vej nummer 3.
Vi skal blinke ud for midt på vej nummer 2, blinker vi til højre. Og lige inden vi får lavet rundkørslen, så får vi kigget os over spejle og skulder. Så man blinker ud for vejen før midt på, der blinker man til højre. Så vi kommer kørende her, bummelum, ud af vej nummer 3. Man kan blinke til venstre, man skal ikke, hvis man skal ud af den sidste vej her. Jeg prøver bare at lade være med at blinke, så kigger vi her. Vi ser der frit fra venstre af. Det er der, så kører vi ind her. Vi skal op ad Søborg Park Allé, vej nummer 1. Det er vej nummer 2 midt på, så blinker vi til højre her. Og så er der lige spejl, skulder her, der er ikke nogen. Og så drejer vi her. Nu kommer den her, som jeg har lagt rigtig meget vægt på. Jeg har fortalt jer rigtig meget. Det er den her cykelsti, jeg har herude i højre side. Prøv nu, jeg har lagt en video om det her. Der er rigtig mange, der dumper på lige præcis den her. Prøv at se her, cykelstien, den slutter først længere frem. Nu skal vi godt nok til venstre, men hvis man skulle til højre, så prøv at lægge mærke til, når vi kører over bommen her, så har vi stadig en cykelsti. Kan I se den lysegrå felt her? Det indikerer, at det stadig er en cykelsti. Det er først her, hvor den bliver mørkgrå, at den cykelstien ophører. Så hvis I skal til højre, så er det først det, I skal trække ind til kantstenen. Så husk den her til at prøve. Anyway, vi skal til venstre herop af Søborg Hovedgade over Søborg Park Allé her. Spejl, skulder, blinker til venstre her. Der er ikke nogen modkørende, der er ikke nogen gående. Trækker ud her, og så er det simpelthen op i fart her. Og vi må godt køre 50 km/t igen heroppe af Søborg Hovedgade her. Yes, og her holder man simpelthen bare sin fart her. Op og ramme de der 50, sådan cirka plus minus 2 km/t. Der er ikke noget digedal lige her. Først længere fremme kommer der masser af vejarbejde, som I skal huske til jeres køreprøve herude i Søborg. Så vi kommer kørende stadig her. Vi er kommet forbi Gladsaxe Rådhus lige om lidt på højre side her. Yes. Privatliv forresten, tak for gaven. Det var rigtig sødt af dig. Igen, til dem der ikke følger mig, gå ind og giv mig et follow både ind på TikTok og giv mig et follow ind på Instagram, så vi bare kan komme ud og hjælpe så mange mennesker som muligt. Habibi, der kig væk. Hvem kigger væk? Godt, vi har grønt lys her. Jeg vil vurdere lige nu, at der vi anden gear vil være fint lige nu til den her fart her. Fint, så vi går ned i anden gear. Det er mange folk, de glemmer, når de går ned i fart, så glemmer de at gå ned i gear, og så er det, de går i stå. Så husk nu, når I går ned i fart, så gå ned i gear også. Vi har grønt lys her. Her på højre side har vi Gladsaxe Rådhus, McDonald's herover på venstre side. Vi skal i lyskryds nummer 2 til venstre. Kig op på den gule tavle ude på venstre side, så I kan se, hvad for en bane I skal placere i. Tak skal I have. Tak privatliv for gaver igen her. Spejl, skulderblink til venstre her. Og så ud i banen her. Og så er i tavlen der indikerer, hvis vi drejer til venstre her, så kan vi møde modkørende færdsel. En rigtig vigtig tavle også her. Lige om lidt, når vi får grønt lys, hej Josef, så får vi også grøn pil med det samme, så det er simpelthen bare at dreje her til venstre. Folkens, hvorfor snakker sagkyndige dårligt om Hayway? Ja, hvorfor tror du? Yes, der er ligesom en grund. Anyway, det er også lige meget. Husk du, giv mig det follows, det vil jeg blive rigtig glad for. Vi har grøn pil. Grøn pil indikerer, at alle har rødt, så det er simpelthen bare at komme op i fart her. Igen her, så drejer vi og lander selvfølgelig i vores bane, så vi ikke lander i den anden bane her. Og her ved vejarbejde, hvor de bygger letbanen, husk det nu, folkens. Det er 40 km/t hele vejen her med vejarbejdet her. Så rigtig vigtigt at ikke fyre den af, især her, hvor der er vejarbejde. Der skal ikke særlig meget til, så er det, man ryger til sin køreprøve en gang her. Yes, det regner en lille smule, så vi skal lige have tændt for Alikim Salam. Tak for gaver. Ja, tak for det. Alle sammen, tak fordi I støtter mig med gaver. I appreciate it. Igen her, hold jer nu i højre side. Prøv at lægge mærke til tavlen, den gule tavle her. Lige i højre side, ja, der står bus, men der står også det er også en livbane her også. Så vi bliver simpelthen bare mod højre her, og lige om lidt så drejer vejen kraftigt mod venstre. Så følg vejens forløb her hele vejen. Tusind tak for alle dine roser. Ja, det er rigtig sødt af dig. Yes. Er du ikke ved Herlev? Nej, jeg er oppe ved Søborg, tæt på Sats, ved den der McDonald's, der ligger oppe ved Buddingen. Så jeg er tæt på det, og tæt på Harald Nyborg, tæt på, anyway. Men tæt på det hele, skulle jeg sige. Men tæt på Herlev, ja. Jeg er tæt på Herlev, hvis I kigger længere fremme. Bygningen længere fremme, det er Herlev Hospital. Så Søborg og Herlev, de er sådan grænser op til hinanden. Er du ved bymidten? Nej, Boda, det er ikke bymidten. Det ved jeg ikke rigtig, hvad jeg er. Men jeg er oppe ved med McDonald's oppe ved Buddingen. Det er deroppe, jeg er lige nu. Tæt på Budding station. Godt, vi kommer kørende her. Stadig 40 km/t her. Til den blå tavle, der fortæller os, hvor vi skal placere os. Den hedder Popwood Passage, så det er her, den siger, vi skal blive her. Vi har 40 km/t, kan I se det her?
folk har en tendens til lige her at fyre den af, fordi de tænker, den her vej, den er oplagt til at fyre den af med 50 km/t. Det skal I ikke gøre. Husk nu, det er stadig 40 km/t hele vejen her. Op i lyskrydset skal vi til højre op ad Gladsaxe Møllevej, og så op mod Tobaksvejen, hvor vi skal afslutte vores køreprøve her. Yes. Er du en kørelærer, som livestreamer, imens han kører? Står der noget i loven, at man ikke må det? Så det ved jeg ikke rigtigt, om det står i loven. Ja, det ved jeg godt, for det står nemlig ikke i loven. Du må du godt nemlig. Men jeg må bare ikke have telefonen håndholdt. Så vi så lige lær dine regler, inden du kommenterer en gang næste gang, ikke også? Yes. Vi kommer op i lyskrydset her. Til højre, spejl, skulder her. Blinker til højre her. Kører ind i banen her. I højre svingsbanen her. Og vi er som sagt tæt på køreprøveområdet, hvor køreprøven starter, og den slutter her. Yes. Så vi fortsætter bare her mod højre. Husk nu, pas på, når I drejer, ikke rammer bilen ved siden af. Så lad være med at lave de her store buer ude mod venstre for at dreje til højre her. Yes. Vi kører her om et kvarter, så er vi ude i Brøndby, hvor vi også skal lave en prøverute derude. Så når jeg er færdig lige om lidt, så kører jeg ud på motorvejen ud mod Brøndby, og så kvarter efter, så kan I lige komme ind på live igen og følge med deraf. 150 seere, yes, det betyder ikke noget, om det er 1 eller 150, så længe jeg kan hjælpe jer. Det er det, der er vigtigst. Men tak for alle seerne selvfølgelig. Hvordan kan man kontakte dig på privatliv? Gå ind på min Instagram, DK's fedeste kørelærer, og så giv mig et follow, og så skriv til mig derinde. Så kan du kontakte mig derinde, og så kan jeg eventuelt ringe dig op. Så der er rigtig mange, der skriver til mig ind på Instagram. Det er derfor, jeg siger, gå ind og giv mig et follow ind på Instagram også. Og så kan I altid kontakte mig derinde. Jeg svarer alle folk. Godt, spejl, skulder her. Så drejer vi her til højre her. Prøv at se her, nu kommer den her med busbanen, som jeg også har fortalt meget om. Man kan vælge at køre igennem den, eller man kan vælge at køre udenom den. Jeg vælger at køre igennem den her buslomme. Så får jeg, inden jeg kører ud, så får jeg lige kigget op mig over venstre her. Der er ikke nogen der, og så fortsætter jeg bare lige ud her. Man kan også vælge at køre udenom den, eller man kan vælge at køre igennem. Vælger man at køre igennem, så skal man gøre på den måde her. Godt, vi skal til højre her. Spejl, skulder, blink til højre her. Og hvad for en gear var det? Anden gear altid. Og inden vi drejer her, spejl, skulder, og så drejer vi simpelthen til højre. Nu kommer det her. Hvis der kommer modkørende færdsel, så skal I huske at holde stille her ved de her biler. Det gør der ikke. Vi får lige kigget over venstre her. Trækker ud her. Vi har 40 km/t. Inden vi trækker ind til højre her. Spejl, skulder her. Så trækker vi ind til højre her. Og så fortsætter vi her op ad Tobaksvejen. Op ved den gule bygning på venstre side, længere fremme, lige efter bommen her, der skal vi til venstre, så er vi kommet ind på Maskinvej her. Så, yes, eventuelt gå lidt ned i fart her. Bummelum. Og så igen her, vi skal til venstre her, spejl, skulder her. Så blinker vi til venstre her, bum, og igen, anden gear, fordi der er frit for modkørende, og der er frit for de gående her. Så igen her, spejl, skulder, lige vi drejer her. Så trækker vi ind her, ned Maskinvej, og kommer ned for enden af vejen. Og så har en sagkyndig forhåbentlig sagt til jer, tillykke, du har bestået din køreprøve. Godt, alle sammen, det var live for køreprøven her. Jeg skal bare lige køre ind her, og så kører jeg ud igen her. Bum, orienterer mig lige. Og så ind i båsen her. Lad være at køre ind i hækken. Jeg havde en, der kørte ind i hækken en gang. Og han bestod alligevel. Yes, så er han der. Og frigiver parkeringsbremsen og sluk motoren her. Godt, det var lidt om Søborg-ruten her. Jeg har smidt masser af videoer ind. Og om et kvarter, så går jeg ind, og så er det simpelthen op i Brøndby, vi skal have en køreprøve. Så om et kvarter, så kan I følge med igen. Alle sammen, tusind tak, fordi I fulgte med. Jeg smider de her videoer ind på min YouTube-kanal, som sagt. Og giv mig et follow på Instagram, så bliver jeg rigtig glad. Og giv mig et follow på TikTok. Tak fordi I var med her. Vi ses lige om et kvarter ude i Brøndby, hvor vi laver Brøndby-rute også.